Hej drenge og piger. Nu skal I bare se her. Hvad jeg står til næsten faktisk i dag. Selv samme dag jeg faktisk lægger det ind. Derfor jeg får købt mig sådan en dejlig stor, lækker tasketin. Så jeg skal simpelthen have den åbnet og alt det der right here, som I nok ikke lige kan se. Det er min MacBook Pro. Så lad mig lige få startet med at få klippet den her af, og det er simpelthen dem, der så har lavet det. Og tænk, at de har lavet sådan noget her, nok ikke lige præcis sådan noget her til et computer, men alt muligt andet som sådan siden 1933. Det er så vildt. Så de ved definitivt i hvert fald, hvad de rent faktisk laver, så der må stå i hvert fald spørge mig lige at få den lignet op. Og der er sådan en lille sikkerheds right her nemlig, hvor vi skal have af nemlig. Sådan. Super. Men ja. Super lækker. Nu skal jeg denne name nok få brugt. Nice. Jeg må bare få den rykket ud. Det skulle gerne være nogenlunde fint. Og lad mig bare starte med at få den sat til. Det er udmærket faktisk. Det er alligevel hårdt plastik, så som I kan se, det er alligevel rimelig tykt. Det er ikke bare sådan noget lalala-pis faktisk. Sådan der. Det er den ene af dem. Og sådan der. Så jeg kan få det klipset på uden at skade mine hænder. Sådan. Dejligt. Og den havde jeg bomben nemlig. Nu ligger vi herovre. Wow, der plejer altså kun at ligge en og ikke to. Interessant. Men som I kan se, er en rimelig stor og utrolig godt hylster polstret og alt det der. Og der er også til ekstra stik faktisk med også, hvis man skulle bruge det. Og der er også herovre, faktisk. Som I kan se her. Og der er også bare rigtig, rigtig god og lækkert plads hernede i. Lige til skraldespanden. Så ja. Der var lige mere. Okay. Det er ikke præcis, hvad det er. Det der nede, der, det er i hvert fald mærket. Jeg ved ikke lige, hvad det her det skulle være til. Nå, men der er definitivt i hvert fald små ekstra huller.
hernede i, hvor du simpelthen kan putte plader og joystick. Der sælger jeg også to små ekstra, både herover og herover også, ud over den her faktisk. Så der er altså plads til alt muligt forskelligt. Det er faktisk næsten lige før, jeg tror faktisk, at min tablet, jeg rent faktisk kan tage min tablet rent faktisk med her også faktisk. Så, men ja, lad os se actually. Fordi den her, den siger, det er en 5,6, og det her jo, burde jo sagtens kunne være der jo. Jeg skal lige være sikker på, at det er i det rigtige hul selvfølgelig. Sagtens, uden de helt store problemer, som I kan se, faktisk. Så det er det nemlig lækkert, og så kan jeg actually faktisk tage stikket her og sætte i små lommer, faktisk. For jeg tror faktisk, lommerne de er faktisk store nok til det. Ja, wow. Selvfølgelig stikket går en lille smule op, men tror jeg nu ikke, der sker noget ved. Men selvfølgelig, jeg kan jo dreje den rundt, så det her det kommer ned først jo, hvis det var. Men ellers er der i hvert fald masser af plads, altså enten stor lomme eller ja, den lille. Så det er, jamen det er bare lækkert. Det er altså bare rart at have noget andet, og så få actually lynet, og lad os få checket this out. Der vi går. Det er godt, jeg ikke har lige fået den første lynet, men jeg tror stadigvæk. Jeg skal bare sådan her. Åh, oh. Nå jo. Så er der altså også en ekstra lomme her faktisk. Det er ikke sådan noget. Det kan være hukommelseskort eller en ekstra terabyte eller et eller andet. Selvfølgelig bare en af de små eller noget. USB-stik, hvis det skulle være. Men som I kan se, den er simpelthen perfekt. Det bliver simpelthen bare ikke bedre, og det gør bare ikke. Det er det, jeg er nemlig glad for. Og det er så bare rart at have noget ordentligt noget, i stedet for bare sådan noget eller andet. I kan lige se selve mærket. Jeg håber, det er et super godt mærke. Jeg er definitivt i hvert fald tilfreds med en. Det var også en lille smule peber. Jeg har alligevel også givet 400 kroner, men ja, altså, så er jeg sgu også sikker på, at det er noget ordentligt noget. Jeg har ikke lyst til at bare købe sådan noget billigt noget, sådan noget tyndt noget, fordi det er alligevel en MacBook Pro 15,4, og det er jo en af de lidt bedre og større modeller jo. Så jeg tænkte, ved du hvad, lad mig få fat på noget ordentligt noget. Det er fandme i orden. Det er sgu dejligt, endelig at have råd til noget, der faktisk er godt. Også selvom det selvfølgelig er en 10 år gammel MacBook Pro jo, men jeg skal derfor i hvert fald nok få glæde af. Det er helt sikkert. Fordi min egen den er alligevel fra, jeg tror det er 11 eller 12, og jeg købte den tilbage der nemlig. Og den var også pebert dengang, men tænker bare, at nu vil jeg skulle have noget andet nemt. Men ja, lad os sige 25 visninger. Så er det sgu fint faktisk. Lad os se, hvad der sker. Men tusind tak, fordi I har set med den her gang. Husk at like videoen, del med venner, familie, og så vender jeg tilbage på din skærm. Pas godt på en anden derude til næste gang. Og sørg for at lige ramme klokken, så jeg kan glemme noget. Hej med jer.